Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag skal handle om vrede. Vi har jo alle sammen vrede. Alle mennesker kan blive vrede. Og det bliver vi, når nogen går over vores grænser. Eller måske bliver vi det simpelthen helt hormonelt, fordi vi er præmenstruelle eller alt for trætte eller noget andet. Så har vi bare en meget kort lunte, og vi bliver let vrede. Måske på os selv, måske på andre. Men alle mennesker kender til vrede. Og især når folk går over ens grænser. Nogle lukker deres vrede ud. Og stjerner helt ud og hisser sig op og råber og skriger. Andre lukker den i maven. Og siger, puha, det var vemmeligt, det skal vi ikke tænke mere på. Vi reagerer meget forskelligt. Men når man har ADHD-autisme og færdes i en verden med andre mennesker, så oplever man hele tiden, hver dag, at folk går over ens grænser. Ikke fordi, at folk går og græmser på en eller sådan noget, men fordi, at man hele tiden bliver overrasket over det, folk gør. Man kan ikke, man når ikke at tænke, han gør nok sådan om lidt. Man bliver hele tiden overrasket. Bum, nu slog han mig lidt. Nå, var det for sjov, eller var det ikke? Nå, han grinede. Det var nok for sjov. Ej, de andre griner også. Ej, jeg er til grin. Man tænker hele tiden, hvad sker der for mig? Og man, det kan ikke undgås, at den der adrenalin, som kan ramme op på vredefeltet, den bliver påvirket. Og nogen, som har de her vanskeligheder med ADHD, fordi de er meget impulsive, og de reagerer, inden de når at tænke. Og andre, fordi de måske har autisme, og ikke så meget sætter sig ind i, fordi de ikke lige magter det i øjeblikket at sætte sig ind i, hvordan har de andre det egentlig, kan godt reagere lidt mere voldsomt. Det kræver meget empati at regne ud, hvor hårdt man slår, og hvor højt man råber. Og hvis empatien er ramt, og det er den jo tit, når man har autisme, så kan det være meget svært at vurdere sin egen styrke i sine slag og i sine reaktioner. Så vi ser i skolen og hjemme tit nogle ekstra udfordringer, når vi har med børn med ADHD og autisme at gøre. Fordi de kommer hurtigere i effekt, de bliver hurtigere vrede og sure. Det jeg vil snakke om, det er, hvordan et værktøj til vrede. Hvad gør vi ved den her vrede? Og jeg fortæller en historie. På et tidspunkt så var jeg skolelærer i flere klasser, hvor der kun var børn, som havde særlige udfordringer. Specialklasser hed det dengang. Og jeg kom fra den ene klasse over i den anden klasse, og jeg kunne høre skrigene allerede inden jeg kom ind i klassen. Og da jeg kom ind, så står der en dreng med en løftestol, og en lærer, som er klar til at parere den her stol. Læreren sidder ned på huk og har prøvet at få en dialog i gang i øjenhøjde, og pludselig så rejser den her elev sig op med stolen og er ved at banke den ned i hovedet på læreren. Jeg tænker altid hurtigt, jeg har nemlig H'et i ADHD, jeg når lige at tænke, okay, hvad gør jeg, hvis jeg griber ind nu fysisk, så bliver det endnu værre. Chancen for, at hun får stolen i hovedet, er ret stor i forvejen. Så tænker jeg, han er jo mega red, drengen, og han trænger måske bare til at blive forstået. Så jeg stiller mig bare i døren og siger, øj, hvor ser du vred ud. Eller ked af det. Det kan jeg ikke helt se, men en af delene. Og han bliver sådan helt, nå ja, hvad er det egentlig, jeg er? Fordi han har ikke selv lige ord på, hvad det egentlig var, han var. Så siger jeg, jeg har svært ved at se, men kan du ikke lige tegne på tavlen, hvor vred du er? Og hvis det er læreren, du er vred på, så må du godt tegne hende. Tegn hende bare, hvor vred du er. Hvad har du lyst til at gøre ved hende? Jeg havde jo ingen anelse om, hvad konflikten gik ud på, eller hvad han var vred over, eller noget som helst. Så sagde jeg også, hvis du også er sur over, at jeg kommer og blander mig, så tegn også bare mig. Så kan du lige tage en motorsav på mig, eller et eller andet. Må jeg det, siger han så. Og får sådan en lille skævt smil midt i sin vrede, siger han, må du gerne. Så bare vis mig, hvor vred du er. Og så får han nogle tusser, vi har en kæmpe stor whiteboard-tavle i det rum, han var. Og så gik han i gang med at tegne. Og han tegnede først den ene lærer, og så tegnede han mig bagefter. Og vi blev motorsavet, og han skilte vores hoved fra kroppen. Og i bedste sten og stoffestil, så blev vi ret parteret. Og han stod og kiggede, og siger, øj, hvor har du været vred. Jeg kan godt forstå, du løfter stolen. Jeg gik ikke ind og sagde, kan du så sætte stolen ned, og du må da ikke slå med stole eller noget. Som ville have øget hans stresstærskel yderligere. Og sikkert i virkeligheden havde udløst, at han havde kastet stolen. Nu gav ham et værktøj, tegn hvor vred du er. Og det bruger jeg rigtig meget til børn. Jeg bruger det faktisk også til voksne. Jeg bruger det også lidt til mig selv. Jeg skriver bare. Når jeg er rigtig vred, så sætter jeg mig ned og skriver, hvor vred jeg er. Det er ikke ret tit, jeg sender det eller gør noget ved det papir. Jeg skal bare have det ud af mit hoved. Og det kan godt være, når jeg har tykket på det et par dage, skriver til personen, jeg blev faktisk ked af det, da du... Jeg blev faktisk vred, da du... Men så er min vrede lige lagt så lidt, inden jeg gør det. Men det vigtigste er at få det ud af kroppen. Og tegn det, skriv det, sig det, er en svær ting med at sige, for det bliver lidt voldsomt. Men have det værktøj. Når jeg kommer helt derud, hvad er det så, jeg skal? Løb, sæt dig på den stol derovre, eller sæt dig ned med en anden sandblad og hørebøffer på, så betyder det, lad mig være i freden nu. Find nogle værktøjer til den vrede.
Det værste, du kan gøre, det er at lade den ned i maven. Eller skille den ud. Hvis det er dig, der ser en anden i den vrede, lad være med at skille den ud. Der var ikke noget, den person hellere ville, end ikke at være vred. Der var ikke noget, den person hellere ville, end at kunne sige, høj, der bliver jeg ked af det, skal vi ikke lige tage en slud om det? Det vil de jo rigtig gerne. De skal bare have hjælp. De skal have rummet. Så det var lige det, jeg kunne nå på 5 minutter om værktøjer til vrede. Og jeg håber, at de kan gøre en forskel.